Det var en mørk og stormfuld aften. Da de indså, hvad mødet egentlig drejede sig om, gik det lige pludselig op for dem, at dette var resultatet af deres handlinger. De indså, at pizzaen var spist. De indså, at sodavand var er den positive måde ikke at konkludere dette. At man skal leve livet nuet og glæde sig over, hvad det var. Ja, så siger vi tak her fra Helsing. Jeg må bare slet ikke være med i den video. Nå, Luna vil også lige sige noget. Goddag. Vi har jo haft den store ære at kunne få lov til at besøge DSU Helsingør her på Kulturværftet. Og det har været en fornøjelse, det må jeg sige. Det har det. Goddag, Viborg. Ja, hej Viborg.